Vi har en barokken, som er tiden fra 1650 til 1720. I 1660 får Danmark enevældig konge, som er Frederik den 3., og han regerer frem til grundloven træder i kraft i 1849. Betydelsen af enevælde for Danmark bliver, at kongen nedlægger demokratiet, og han selv bestemmer. Og det gør han i samarbejde med Gud, fordi Gud har påført ham den opgave at regere sit land og være konge. I baroktiden er kirkens rolle helt essentiel, og kirken støtter selvfølgelig kongen. Kontrastet mellem livet på jorden og livet efter døden er meget anderledes, end vi ser på den i dag. Og det betyder, at livet er det der skal overstås, og det der er forgængeligt. Og i livet fokuserer man kun på forfængelighed og guld og rigdom, og det er egentlig helt ligegyldigt ifølge kristendommen. Det man stiler mod er livet i paradis og det evige liv. Så det er en meget negativ stemning, der er omkring hele det her religionsløg. Vanitessymboler er genstande, som er skrøbelige. Det er sådan noget, man brugte i barokken til f.eks. malerier eller litteratur. Det kunne f.eks. være frugter, blomster, dødningshoveder, ting af glas. De skulle minde mennesker om, at livet på jorden er midlertidigt. Iscenesættelsen i barokken. Hele miljøet omkring kongen var opsat og perfekt. Det tjente til at demonstrere magt og til at fastholde de stramme strukturer. Kong Louis den 14. byggede slottet Versailles, der skulle illustrere Kongen Louis den 14. byggede slottet Versailles, der skulle illustrere magt og hans mægtighed. Stilistik er brugen af stilfigurer, f.eks. kongen, Gud, kirken og billedsprog. Virkemidlerne kan virke kunstige, voldsomme og overdrevne. Nogle af virkemidlerne kan være f.eks. gentagelse, personifikation, modsætningsfigurer, udråb, henvendelse og metaforiske nydanser i form af sammensatte ord. Barokdigterne arbejder bevidst med sproget og er retoriske mestre. Det formidler et livssyn, der siger, at livet på jorden er ubetydeligt, og at paradis er evigt og betydningsfuldt. Brugen af vanitas i litteratur kan fx være, at livet er præget af tomhed. Andre populære genrer kan være salmer, fordi der var behov for danske salmer, da Bibelen blev oversat til dansk. Og nogle genrer kunne være politisk satire og sjove platheder og digte. Hvis vi kigger på teksten fra Kingo, Ked af verden, Kjær af himlen, kan vi se, at i den ydre komposition indeholder digtet de stilistiske rammer, der er sat sammen med reglerne for metrik. Der er orden i versefødderne, og digtet minder lidt om en sonetsopbygning. Der er A, B, C, C og D opbygning, og der kommer 2 ord efter hinanden med tryksvagt, som f.eks. forfængelighed eller i Abrahams skød. Digtet er parrim, og den indre komposition kan i grove træk deles op i 2, så alle stroferne med forfængelighed som sidste strofelinje, og så er der alle stroferne med i Abrahams skød som sidste strofelinje. I forfængelighedsstroferne er der mange adjektiver, som er negativt lavet, og der gøres brug af vita-symboler, som i strofe 8, i linje 1-2. Er kødelighedslyst, som mangel på dødelig læber med ro kyst. I denne del snakkes der negativt om guld og rigdom, og menneskets forfængelighed er ikke noget værd. Der fortælles om livets ligegyldighed, og om menneskerne, der bekymrer sig om ligegyldige ting, da livet bare skal overstås alligevel. I Abrahams skødstroferne er der mange positivt lavede ord, og adjektiverne er tilknyttet helligdom og religion. Hele strofe 15's budskab viser meget godt, hvad Kingo egentlig mener. At min lyst og min fryd forfriskes ved englenes personer og lyd, men Gud er alt, lysten for mig og for dem. Far op, da min sjæl og al verden forglem. Men glem ej, at lysten er evig og sød i Abrahams skød, i Abrahams skød. Det Kingo vil have frem i digtet er, at der er grundlæggende modsætningsforhold mellem livet på jorden og livet i himlen. Livet skal overstås og er fyldt med meningsløshed og distraherende elementer som forfængelighed.
Hvorimod at Gud er det guddommelige og evige liv i paradis, hvor Gud holder hånd over os mennesker af nåde. Livet er kortvarigt og ubetydeligt, og livet i himlen er evigt og det eneste betydningsfulde. Og det var så, hvad vi havde at sige om forholdene.